skal videre til tredje oplægsholder, som er Sten Møller, og som I kender fra formiddagens velkomstdebat. Sten Møller, du er økologisk iværksætter og står bag bofællesskaberne Friland og Grobund. Og det er dem, du vil fortælle os lidt mere om, og hvordan det kan spille ind i hele den her diskussion. Ja. Så velkommen til. Ordet er dit. Tak. Jamen, jeg vil bare lige starte med at rise op fra lige min baggrund, og så vil jeg også helt klart fortælle noget om, hvad det er konkret laver. Men også til sidst gå ind på, hvorfor laver nu det her? Som I kan høre, så kommer på Vendsyssel af en årgang 54, og ja, tog landmandsuddannelsen, og er der i 70'erne, hvor der blev skrevet landmand. Og det, vi snakker om dengang, det er det familieejede selveje, altså i familiebrug. Og kan se, det sker omkring, men det er faktisk det, man kan kalde et enkeltmandseje, der er dybt forgældet. Og hvor at man faktisk skifter helt kapital nu for en generation. Altså plus værdistigninger. Og det er derfor, vi står med så dybt forgældet landbrug i dag, også en dybt forgældet boligsektor. Det er, at vi accepterer, at vi skal genkøbe dansk landbrug for hver generation, plus værdistigninger. Og det kunne vi godt se som unge landmænd, det der, det holder ind i længden. Vi er nødt til at komme med nogle nye bud på, hvad skal man gøre? Vi kom med bud på, at vi skal lave andelseje. Det er tradition for andelsselskaber i Danmark, hvor at dem, der var andelshaver, det var dem, der har omsætning i landbrug. Det vil sige, at dem, der arbejder i landbrug, de skulle have et andelsbevis. Og det andelsbevis, det var det, værdien af det, det var det, de fik, når de gik ud. Men selve værdien som sådan skulle blive landbrug. Vi satte et andelsbevis til 250.000, og det var også det, man ville få, når man kom ud. Og det gengæld, så skulle man så måske oprette en pensionskasse eller noget. Det er det, landbrug baserer på. Det er altså, at når man går derfra, så går man derfra med en guldklump i røven. Men hvad kan man bruge det af til, når man er blevet 70-80 år? Altså, og det gengæld, der er guldklump, der skal betales af de unge, plus værdistigninger. Og det kører man stadigvæk på. Vi kom med her idé om andelsselskab, tænkte i Danmark, jamen det må jo hurtigt kan lave sådan et andelsselskab, og så er vi kommet i gang. Sådan var andet i dagens Danmark. Det tog 17 år at komme igennem. Der var simpelthen en af 10, både i selve landbrug, fordi man snakkede lidt om enten selvejer, og vi kunne se, der var sgu ingen selvejer, det var forgældet. Og så også modviljen mod, at man skulle være flere sammen. Og det vi kunne se, og det vi gjorde, det var, at vi købte landbrug sammen. Og vi måtte jo gøre på markedspræmisser. Altså, der var ingen, der kom og gav os penge til at starte det her. Vi har sparet 1 million op. Det er 1979. Det var en del penge at spare op. Men der er for en kultur, hvor man sparer op. I modsætning til i dag. Og hvor at vi så måtte låne 7, og det endte til 1,5-2% i rente. På det tidspunkt her i starten af 80'erne, der er det til mellem 17-20%. Vi var så smart at tage udenlandslån. Vi var rigtig smart. Det var til 6%, hvor vi 3 år efter kunne konstatere, at det effektive rente på det var 28%. Så lad være med det. Det var meget lærerigt. Jeg blev økonomiansvarlig og lærte rigtig meget omkring økonomi og for at komme igennem alt det her. Vi investerede i Kostal til 200 malkøer, og det var stort dengang. I dag er det jo nok det mindste, man kan lave næsten. Men dengang var det stort. Og vi blev faktisk ret dygtige til at drive landbrug. Det, ellers så var vi blevet smidt ud. Altså, vi fik en gældssanering frem for en tvangsaktion. Og det er jo der i bølge, der kørte på det tidspunkt. Det er jo tvangsaktioner der i starten af 80'erne. Og der kan jeg lige sige, altså, jeg blev rådgivet for en række landmænd, fordi jeg havde tid til at sætte med i juraen omkring det at have gældssaneringer. Og der kunne jeg se, og det er nødt til at nævne her, altså at de små landbrug, de fik en tvangsaktion, ikke fordi de endnu var dygtige, men fordi at det, man skulle have strukturudvikling, man skulle have større landbrug. Så derfor var der enighed mellem bank og stat om, at de små, de skulle videre. Men de store, som vi tilhørte på det tidspunkt, vi fik gældssaneringer. Og det kan jeg se, det mønster, det gentog sig. Det er et mønster, det kører igennem også i 2007-2008. Hvem tror I, det får gældssaneringer? Det gør de store. De små, de får en tvangsaktion. Og det er en stor del af forklaringen på os, at vi er kæmpe landbrug. Fordi kæmpe landbrug, når så at det kører, også i vores tilfælde, så var vi jo i stand til at opkøbe dem omkring os. Fordi når det kører godt, så giver jeg penge, når det er stort. Og det er en del af vores forklaring på også, at vi får den kæmpe landbrug. Det med andelsbrug, det forblev en egentlig stjerne på vejen. Altså det blev endnu noget ubredt fænomen i dansk landbrug, det kan man sige. Vi fik lov, men vi blev brugt som murbrækker for at selvfølgelig skulle have selskaber, udødelige ejere i landbruget. Men det skulle selvfølgelig også være aktieselskaber, anpartsselskaber. Alle selskaber skulle have vej til det her. Og så glemte man helt det med andelsbrug. Det vil genopstå lidt igen nu i form af andelsgård, hvor at det faktisk er forbrugere af landbrug, hvor de går sammen og køber landbrug og frikøber landbrug.
og så faktisk mere eller mindre låner det ud til en landmand, mod at de har en driftsretning, som de synes om. Og det er nogle gode, det er nogle gode skridt, mener. Men jeg kan sige for mig, der er jo ikke kommende. Det at lave om på dansk landbrug og gøre det bedre, det er sgu ligesom at gøre oprør på en slavegalej, altså. Men jeg blev slidt op undervejs. Altså, jeg fik simpelthen ondt i ryggen. Og det var at slid. Jeg får sgu det, fordi jeg fik ondt af mig selv. Altså, at jeg fandt bare sgu det, gå og malte køer og køre traktor og gaden. Altså, på det tidspunkt vidste han, at der er inkarneret projekt med Akevaren. Gentagelsen, der drev mig. Jeg skal simpelthen lave noget nyt. Jeg gik over og startede højskole sammen med nogle af folken fra landbruget. Vi startede Sønder Fælling Højskole, og det hed faktisk i starten, der hed en højskole mellem land og by. Og det var netop for at understøtte, at vi havde både en landbrugskultur på det tidspunkt, som var foreningsdrevet, som var andelseje. Vi havde det der. Og der er sgu nogle værdier her, der er vigtige at holde sig for øje, men det er også vigtigt at få en forståelse ind i byen, og få byens forståelse med ud i landbruget, hvor at den bare drejer sig om at arbejde, men også drejer sig om kultur i andre retninger. Det måtte vi ind hedde. Altså, det måtte den hedde simpelthen. Det endte som at hedde Sønder Fælling Højskole. Og forstande i en kort, men gloværdig periode, synes jeg selv. Men gå videre som projekt med at blive lærer på det økologiske landbrugsskole, og er der i fire fantastiske år. Men det er også et sted, det glimrer ved at ligesom søge og andelsbrug Sønder Fælling Højskole. Altså, vi har flere idéer, end vi har penge. Altså, vi snakker enormt meget om penge. Det er fordi, vi ingen havde. Altså, hvordan de kendte det problem. Altså, penge, det blev enormt interessant, når man manglede dem. Men i lige godt, så sker det i det her, hvad skal vi sige, jeg har pisse travlt med alt muligt hele ting. Altså, jeg er meget aktiv menneske. Jeg får en diskusprolaps. Og i dag er jeg rigtig glad for, at jeg fik der diskusprolaps, for der stopper man lige. Altså, jeg mistede forbindelsen til mit højre ben. Og der var også ventetid på at komme på sygehuset. Og jeg lå så der og tænkte lidt over tilværelsen. Og der kunne jeg se, der skulle et eller andet galt i det her sten. Altså, du er simpelthen for travlt. Hvad drejer det sig om? Og der er nødt til at bruge tavlen lidt. Fordi der følte jeg, at mit liv, det drejer sig om at overleve. Det var den fornemmelse her. Altså, at nu skal du lige give en, så man lige kunne kæmpe sig igennem frem til det næste husjørn, det næste weekend, det næste ferie. Fordi, huha, hvor det er presset. Og det kan ikke passe. Jeg er et af verdens rigeste lande, altså. Det kan ikke passe, at det er sådan, det skal foregå. Og sat mig for, at jeg skal simpelthen vise det her ud. Det, der står foran mig, det er livet. For mig og min familie. Det er det, der skal i centrum. Og så det bare er, der står i vejen mellem mig og livet. Og der kunne jeg se, så kommer det med økonomi. De stiller nogle betingelser. De stiller især nogle betingelser om, at man arbejder. Og det ender nok med, at man arbejder, graver hul i jorden, og så fylder op. Det skal være en vis målrettighed i det. Det skal være en vis rationalitet. Det er tre ting. Det er vores samfundsværdigrundlag. Det er det, jeg kører på. Altså, i dag, der må vi se, at de her tre ting, de slæbte os ud af nøden. Vi har nok i dag, vi kan se her, altså, vi mangler noget at spise, vi mangler en klæder, vi mangler sådan set ingenting, altså, vi mangler måske lidt mening, måske lidt ro, måske et andet forhold til os selv og vores natur. Men det her, det er jo faldet for os ovenpå, så er vi et rigt samfund. De to ting her snakker vi meget om, og de er selvfølgelig også centralt, det med økonomien. Men vi snakker ind så meget om rationaliteten, som er underliggende vores måde at tænke på. Og der vil jeg gerne stille til diskussion. Jeg kan være sådan at sige, at økonomien, der fandt ud af, jeg skal simpelthen bare være gældfri. Der. Det der gæld, det skal jeg bruge mit liv på. Og arbejde, egen arbejdskraft til salg længe, det slutter der med at være gældfri. Ej, skaberkraft. Jeg kan skabe det, jeg skal til. Det der forudsætning for mit liv. Og også gøre sammen med andre. Og det tror jeg, det er vigtigt at skifte identitet fra, at vi i dag bliver uddannet til, hvor arbejdskraft er til salg. Og hvis ingen der vil købe det, så har du fandme et problem. Så er du kasseret. Så er du på overførs. Du er 0 og niks. Du kan være med. Og hvis ikke du kan arbejde 40 timer eller mere, så er du heller ikke med. Altså, vi er nødt til at gøre op med det der. Men i særdeleshed, så er vi nødt til at tage det her frem i lyset, vores målrette rationalitet, som kommer tilbage fra oplysningstiden, som er baseret på en lang række
oplysningsfilosoffer, som så det rigtige på det tidspunkt, det var, at verden måtte forandres på det tidspunkt. Og det er også sket, altså til at i dag, at dengang var intet, der kunne forandres. Vi var forankret i en fattigdom, i krig og skidt og pisse og papir. Men der var noget, vi er nødt til at lave et nyt billede. Og det var, at alting kan forandres. Og at vi kan gøre. Og at vi skal skabe viden om naturen. Altså naturvidenskab. Og den naturvidenskab, der er baseret på, at vi går ud i naturen og fravrister naturen, dens hemmeligheder. Og med det alle til rådighed stående midler. Og naturen, som udgangspunkt for det her filosofi, det er, at naturen er død kemi og mekanik. Der er følelsesløs. Og det er en del af vores grundlag. Og det, vi skal gå af, det er det, der kan måles og vejes. Og det er det virkelige. Det er en gut, der René Descartes, der kom med de tanker der. Og det er det ene ting, det er, at have set naturen er følelsesløs. For eksempel, så spænder han en kat op på et bræt og skærer den op. Og katten, der klager sig vældig, fordi der er levende, og der er død på et tidspunkt. Men han er op kold i røven, altså. At det er jo bare død kemi. Der er ingenting mere. Det betyder ingenting. Det er ligesom at slå i bordet her. Det skal vi huske. Det er en del af vores naturvidenskabelige grundlag. Og det her yderligere siger, det er, at vi skal udfolde kampen mod naturen. At det er vores grundlag. Det er at underlægge os naturen. Det er ikke bare vores, det er ikke bare vores ret. Det er vores forbandede pligt som mennesker. Og det er bare det der med, fra Bibelen for, at vi skal gå og mangfoldiggøre os. Der får lige en ekstra tand her. Det er kampen mod naturen. Vi skal underlægge os naturen. Naturen er død kemi og mekanik. Det er det grundlag, vi står på. Og det er derfor, det går grueligt galt. Vi er nødt til at tage det op i lyset og kigge på det. Det er rationalitet en gang til. Vi skal ikke smide væk. Vi skal ikke smide noget af det her væk. Men vi skal lige kigge på, i hvilket sags tjeneste. Hvem tjener det her? Fordi René Descartes, hey, skal jeg katten om, havde det, man kalder cool. Det der ord, det var en tilbage til os i 80'erne. Nu skal man være cool, altså følelsesløs. Man skal se ud som om, altså verden end tager solbrillerne på, og så bare frem, målrettet, frem af alt omkring det, det bliver til midler. Der er målet, det er der, og alt andet, det er midler. Alle andre mennesker, hele naturen, alle ressourcer, det er midler for at nå sit mål. Det er voldsomt effektivt, men vi står sådan ved, fordi vi er en del af naturen selv. Det er så også det, vi er ved at finde ud af i dag. Det er, at ligesom at vi er ved at virkelig at komme helt ovenpå og have styr på naturen, så er vi ved at ødelægge luften, vi er ved at ødelægge klima, vi er ved at ødelægge vores vand, vi er ved at ødelægge vores dyrkningsjord. Og det skal vi have fat i på en helt ny måde. Og det kan vi også. Altså vi i Danmark, vi står på et sted, hvor at vi er så rige og så vidende, men vi er nødt til at gøre op med det grundlag der. Vi er nødt til at skal omforandre det her kamp mod naturen. Fremover, der skal det hedde samarbejde og respekt. Nu andet, man kan se det ud, men jeg gentager bare. Samarbejde og respekt, det er der, vi skal hen. Og det er jo altså både for natur, men det er jo altså også i forhold til andre kulturer. Vi får skabt en kultur, som baserer sig på kamp, og dermed mod fjender. Hvis inden vi har nogle fjender, så er vi sgu nødt til at unævne dem. Og det går fuldstændig grotesk for os, altså. Det er en del af de tanker, jeg gjorde mig, inden jeg rejste mig op for min operation og tænkte, nå, jeg er fit for fight, men nu skal jeg lade være med at gå og ødelægge mig selv igen. Men jeg tænkte, at jeg skal lige prøve det her. Og lige for at komme helt op ovenpå, så tog jeg praktisk på Gerlev Idrætshøjskole, og så går jeg sgu kraftspring igen. Det var fedt, efter at have gået ligesom dum lumsen i mange år, altså. Fordi jeg har ondt i ryggen. Og så gik jeg ud og fældte træ i skoven, og begyndte at lave det, vi kalder en gældfri tilværelse, og også affaldsfri. Og det er også, fordi jeg vil gerne konkretisere, både det med økologien og det bæredygtige og det cirkulære, det er abstraktioner, som er, jamen, som er gode, det er det. Men abstraktionen har jo med bare lige sådan der, så kan vi bruge i en anden sags tjeneste, altså greenwashing, vi kender. Der er det vigtigt i dag, i sådan et kommunikationssamfund, som vi har, og er konkret, helt konkret. Og det er netop det med affald. Der er spørgsmålet, skaber du affald ved frembringelsen af det, du gør, eller laver du affald, så duer den, så tænk nyt.
og frembringe det affald, når du skal bortkaste det, eller hvad man vil, man kan ikke kaste bort jo. Altså det skal med rundt, der er ingenting, det hedder affald. Og det er ligesom det at prøve på at lave nogle retningslinjer, både for mit liv, men også senere for andre. Jeg gik ud og byggede mit eget hus i naturmaterialer, og også med det mål, at ressourceforbruget, det skulle ned på 10%. Fordi det har jeg læst, at hvis verdens ressourcer skulle fordeles ligeligt, så skulle vi i det rige del af verden ned på et ressourceforbrug på 10% af derværende. Det gælder stadigvæk. Det kunne da være interessant. Kan man det? Kan man virkelig komme derned? Det kan roligt, det kan man fint, og man får faktisk et rigtig godt liv ud af, især hvis man er gældfri. Det har jeg arbejdet med lige siden, har bygget hus, udviklet hus, og især halmhus, pudset med ler. Og nu kommer det ind, altså, at det vil komme mere frem i det nye bygningsreglement. Det er i dag, hvad vi skal. Altså, landbruget, det skal frem for, end bare at være fødevareproducerende. Nej, landbruget, det bliver fremtiden, det bliver råstofproducerende. Vi skal ind have alt de der råstoffer ind ufra, forskellige steder, som vi ikke kan komme af med igen. Altså, vi tager metaller op i jorden, vi tager mineraler op i jorden, vi spreder dem i vores luft, i vores vand, det skal vi ind. Fremtiden, der er biologi, og der er landbrug en stor del af det, at vi kommer til at skal lave. For eksempel halm, det er fantastisk byggemateriale. Det kan isolere, det kan bære, og det kan forgå igen, sammen med lerpus, og vi får nogle langt, langt bedre hus, som kan ånde, og som er til at være i materialemæssigt set, altså beton. Det er altså en specielt godt materiale at bo sammen med. De ting, de kommer nu, fordi at vi skal have en reduktion af CO2, og det har jeg arbejdet med ja, siden 1992. Og det er der, jeg har gået ind og lavet friland, og det er en bosætning, og med erfaringerne derfra, en bosætning, som baserer på, at det er gældfri, og det er affaldsfri og tilskudsfri og egen virksomhed. Så her for 3-4 år siden, der lavede vi et nyt projekt her i Grobund, hvor at vi har købt en fabrik på 10.000 kvadratmeter ude i Ebeltoft Færgehavn. Vi købte den til 8 millioner, det er 10.000 kvadratmeter. Vi så købte landbrug ved siden af, og det vi kom i gang med der, det er hvor at vi skal vise nogle nye måder at drive landbrug på. Det blev små landbrug. Vi startede med en helt anden mekaniseringsform, traktor og lige maskiner. Vi startede med små elmaskiner, kan man godt sige. Vi skal prøve at starte et helt nyt sted med små landbrug, få erfaringer, opbygge det og vise en produktion, som er virkelig i samarbejde med naturen, en alsidig produktion. Vi skal i gang i noget bæredygtig kystfiskeri. Vi har faktisk lige fået en fiskekvote, og det skal også nok komme i gang. Vi er nødt til at gå nogle skridt tilbage, inden for at vi skal tilbage i tiden, men for at vi er nødt til at lave et nyt afsæt med en ny retning. Og det drejer sig om, altså, at vi også skal være kulturskabende. Vi skal kan producere på, vi kommer til at producere hus og alt muligt på fabrikken, men vi bliver også kulturskabende, fordi vi skal ind og arbejde som møg. Vi skal være kulturskabende væsener. Altså det møg, det arbejde, der laves der, det er til mere skade end gavn. Der er møg mere kontrol og alt muligt, pis og papir og byråkrati, som er ved at ødelægge alt muligt. Hvert om dag tid, der skal sættes fri til, at vi har tid til at være mennesker, vi har tid til at leve, og når vi laver det rum der, så giver vi skal og vil give plads til andre eksistenser her i verden. Insekter, planter, ukrudt, you name it. Det er det, vi står overfor med Grobund, og vi er rigtig godt i gang, og vi er gældfri. Og det giver simpelthen en bevægelsesfrihed, hvor at, der er ingen, der kan bestemme, hvad vi skal. Og det er jo farligt. Ja. Tak, Sting. Det var noget af en note at slutte af på, synes jeg. Virkelig spændende oplæg, og det lyder til, at du har ligget med din diskusspiller, altså gjort dig nogle af de samme tanker, som den gode Max Weber gjorde, da han snakkede om rationalitetens jernbur og effektivisering og vækstbehovet, der affortryller verden. Jeg skal nok vende tilbage til chatten, men jeg kunne godt lige tænke mig sådan at stille mit eget spørgsmål. Det tror du, en ny måde at have nye ejerformer og nye måder at have landbrug på, kan genfortrylle vores forhold til naturen og vores fødevareproduktion. Du talte for eksempel om forbrugerejet landbrug, og I har jo også de her bofællesskaber, hvor I også driver noget landbrug, som I er fælles om. Altså, tror du, at det kunne være en måde, vej frem? Jamen, anser jeg bare, det er måden. Altså, vi er nødt til at gennem Europa, altså mennesket som sådan, det skal bare være nogle enkeltstående, der står med hele det ansvar for det der landbrug, skovbrug og fiskeri. Det skal være noget at gennemsøge hele
samfund, hvor at de enkelte føler sig involveret, fordi det er vores virkelighed, det er det, vi skal leve af. Så det skal og velkommen. Vi skal bare finde måden på, men vi er i øjeblikket så dybt forgældet. Altså for mig at se, der er kun en vej ud, det er at slå en streg over det lort. Altså, de kom med nogle nuller, de gik med nogle nuller. Hvad er problemet? Vi er her. Det kan være, at det bliver fremtiden, hvor vi kan også ophæve skellet mellem land og by, fordi at by og forbrugere bliver integreret i det, der foregår på landet, for eksempel. Er der nogle spørgsmål fra chatten? Ja, det er der. Mathias, jeg skriver, mener du, at landbrugsloven bør genindføres, så investorer helt eller delvist udelukkes fra ejerskab og eller forkøbsret til unge landmænd? Eller hvordan vil du modvirke eller tilbagerulle strukturudviklingen? Ja, jamen helt klart, jeg mener, at den orden, der er sket, det er jo bare, at man kan fortsætte værdistigningen. Vi er nødt til at kigge det i øjnene, det er endnu at basere et erhverv på værdistigning. Det er jo et hovedindtægtskilden i landbrug i mange år, det er jo et værdistigning. Det kan man køre det erhverv på. Vi skal køre på produktion, og det betyder, at vi er nødt til at rulle gælden tilbage, og at det bliver landmænd, der skal stå for landbrug og nogle investorer, som kun tænker i penge. Og vi er blevet gjort opmærksom på, at vi gerne må læse spørgsmålet højt op, eller igen heroppe i mikrofonen, men man må også meget gerne kigge ind i chatten. Så er der andre spørgsmål? Vi har lige en lille kommentar, der gerne vil høre om den måde, I lever på i Midtgrund og Friland, og I har lidt en anden form for økonomi, sådan deleøkonomi og bytteøkonomi. Er det noget, du vil knytte nogle ord til i forhold til modsætning af det, der har været før? Altså, vi har helt klart vores egen private økonomi. Altså, det bliver mere og mere oplagt og dele omkring ting, men det er også fordi, vi har tid til rådighed. I øjeblikket, det var gældfri. Jeg kan nævne mig selv. Altså, mine årlige omkostninger ved at bo, det er til varme og el og det hele forsikringen, det er 15.000 om året. Og det stiller mig fri til at bruge min tid på det, jeg vil. Altså, jeg bruger i gennemsnit nok en dag om ugen, har brugt at gå på pension, når jeg på sig slet den rørende finger. Er pisseri, som aldrig før. Fordi netop var gældfri. Men før han der brugte der en dag om ugen på at tjene penge, og så brugte så de andre der på at formøble dem til alle mulige projekter. Det var for at se, at det satte egentlig i stand til at tage ansvar. Det er jo noget, jeg gerne har sagt om, det er, at vi er nødt til at skabe et nyt rum, hvor vi er i stand til at tage ansvar. Folk er endelig i stand til at tage ansvar i det der hamsterhjul. De kan tage ansvar for noget som helst. Alle flygter fra ansvar. Og det er duen. Vi er nødt til at rejse os op og tage ansvar. Men der kan også godt se, at der skal nogle forudsætninger til, for at vi kan tage ansvar. Men det skal vi virkelig kæmpe for. Og det er det, vi kæmper for. Det er at få lov til at tage ansvar og give bud på, hvordan kan vi gøre det her bedre. Er der kommet flere? Eller? Det var det, simpelthen. Tusind tak, Sten. Så skal vi lige om lidt videre til det sidste oplæg på det her spor. Jeg tror, jeg i min indledning kom til at love jer en pause klokken 1:30. Men fordi tiden skred lidt for os at komme i gang, så skyder vi den lige med et lille kvarters tid.